Så, nu er vi på vej ud af den lille lokale coffeeshop. Meget mærkeligt. Ja, det er sådan en mærkelig lille eller over. Ja. Og hvis man ikke er lokal, så ved man vist ikke, den er her. Nej, vi vidste det i hvert fald ikke. Så går man ud her en lille mærkelig smal gang. Der står en og venter. Yes, it's very small. Det er en mystisk gyde. Ja. Vi får lige din nakke med. Fuck, det er nogle lille trin. Ej, var det bare skummelt det her. Helene, smil lige til kameraet, hvis du kan. Det er ret stejlt trappe. Og så kommer vi ud i sådan en taskeforretning her. Ja, en hammer. Hvordan skulle vi nogensinde have fundet det her selv? Jeg tror, det var en snuko. Ja. Så langt i nu her. Ja. Så er vi ude i larmen igen. Finally out. Ja, det gik jo fint. Godt.